I denne udsendelse sidder vi med til undervisning i mediefag og hører, hvilke overvejelser eleverne har gjort sig omkring deres eksamensprojekt, som skal ende ud med en kortfilm. I mediefag B får eleverne viden om dramaturgiske principper og fortælleforhold i forbindelse med film- og tv-produktioner, og lærer om centrale genre og programtyper. Eleverne beskæftiger sig med levende billeder i form af professionelle og elevproducerede film- og tv-produktioner. Så vores film, den handler sådan om eksamenspres og sådan det pres, man får fra forældrene, i hvert fald i nogle tilfælde, som ligesom kan medføre for eksempel en karakter, der ikke er cool nok. Det kan medføre brud på normer og værdier, som forældrene sætter op i selve huset. Hvad synes I om den der genre fiktion, som I har fået? Altså, nu har vi arbejdet meget med den og set mange film omkring det, så jeg synes, det er en super fed genre i forhold til, at man selv som kan være herre over, hvad man laver. Hvad har ligesom været jeres største udfordring, synes I? Altså, jeg tror, at det er sådan mest med, at lyden skal fungere ind over vores billedtag, eller vores billeder, så der altså, vi har et godt sammenhold, eller sådan et harmoni i ligesom billedet og lydsiden af vores film. Og hvad synes I, sådan, I har lært sådan overordnet? Altså, vi har helt klart lært noget omkring, sådan, hvordan den filmiske verden er, og hvordan man redigerer og klipper, og alle de ting, der egentlig er i det, i stedet for, når man bare sidder og ser en film derhjemme, så kan man måske være lidt overfladisk og tænke, det er egentlig meget nemt at lave, men det er endnu sværere at sidde bag kameraet og producere det hele. Så i hvert fald produktionen og alle frekvenserne, den ligesom skal indebære, det har vi i hvert fald lært meget om. Og hvad synes I, sådan, I kan bruge mediefag til? Ja, altså, jeg synes altså meget sådan, når man kommer videre lidt, altså hvor meget altså ligesom i fremtiden, altså ude i virkeligheden, altså hvor meget arbejde man kan se, der er i bag mange forskellige ting, hvor mange tanker der er gjort over de forskellige ting ude i verden, og at det ikke bare ligesom er gjort på en dag, men over flere perioder og efter lang tid så tænken over det. Og den film, I har lavet, hvordan bliver det ligesom, at man skulle vise noget for en hel klasse? Ja, altså, jeg tror, det bliver meget sådan fint nok, fordi det er ikke så meget sådan, jeg har kun én skuespiller i det. Så jeg tror, det bliver fint nok. Og så jeg tror, vi er ret tilfredse med vores arbejde. Og hvordan har det generelt været at have mediefag? Altså, vi har jo selv valgt det, eller sådan som C-fag-agtigt, ikke? Så ja. Ja, altså, hvis man interesserer sig for det, så er det jo lidt fedt. Men det er ikke godt nok. Ikke følge min far. Men det er det, vi næsten skal med, så. Hej. Hvordan gik det med din aflevering? Du er ikke god nok. Det er for dårligt, det du har lavet. Du præsterer ikke. Godt nok er det middel. Men det er ikke godt nok. Ikke følge min far. Det hele også bare på grund af den lorte karakter.
har mad nu. Kan du ikke fortælle mig lidt om, hvordan det gik med den opgave i dag? Eller den aflevering, du fik tilbage? Hva? Altså, jeg synes, det gik fint. Fint? Hvad mener du med fint? Kan du ikke fortælle mig, hvad du fik i karakter, for eksempel? Jeg fik 4. Det er simpelthen ikke godt nok. Jeg gjorde altså mit bedste. Ja, okay. Men nogle gange er det ikke godt nok at gøre sit bedste. Hey, vi har fandme ikke nogen fest for dig i aften. Hej Sofie. Ja, prøv at høre. Min far siger, at jeg ikke må tage med til festen. Men ved du hvad, jeg gider ikke være ligesom ham, og jeg er færdig med det her pis. Så jeg venter til, at han er faldet i søvn. Det vi er interesseret i at vide, det er tanker og idéer. Hvad har jeg haft med i forbindelse med jeres produktion? Det er en øvelse til, hvad man skal gøre, når man skal til eksamen. Og alt det her. Brug fagtermerne. Det vil sige, i stedet for at sige noget omkring, så har vi klippet vores film, så siger man selvfølgelig, vi har klippet vores film efter, eller redigeret den efter følgende principper. Kontinuitetsklipning, elliptisk klipning, der er matchcut, der er de her ting, jeg ser. Det vigtigste, eleverne skal lære i mediefag, er at arbejde med levende billeder. Det vil sige, at de skal lære brug af kamera, de skal lære brug af redigering, de skal lære, hvordan man laver en historie og fortæller en historie i levende billeder. Det er det, der er min opgave på den praktiske del. I den teoretiske del er, at de selvfølgelig skal lære en masse om filmteori. Og hvad skal der til for at en film får karakteren 12? Det er et godt spørgsmål. Hvis en medieproduktion skal have 12, som er det højeste, så skal alle parametre inden for den filmiske verden spille sammen, og processen derhenaf skal have været perfekt. Det er sådan, det er. Men der bliver også givet 12-taller i mediefast produktioner. Selvfølgelig gør der det. Men lys, billede, lyd, klipning, dramaturgi er nogle af de parametre, som skal gå op i en høj enhed. Og så hører der også noget om processen inden. Altså, at det ikke kun er selve produktet, men også, hvordan man er nået derfrem. Ja. Som oftest vil en medieproduktion til 12 blive bedømt omkring 10-12, og så vil det mundtlige oplæg, som består af alle tanker og idéer, inden da være med til at hive filmen op. Så det er ikke kun selve filmen, men det er også det mundtlige forsvar, om man vil, af en filmproduktion, som er med til at give karakteren 12. Hvordan kan det være, at I har en biograf her på Hemmeløv Gymnasium? Grunden til, at vi har en biograf her på Hemmeløv Gymnasium, er jo selvfølgelig, at film ikke kun er en undervisningsform, som bliver brugt i mediefag, men selvfølgelig også alle andre. Danskfaget, religion, matematik, naturvidenskab bruger den jo. Vi bruger det selvfølgelig også, når vi i vores undervisning ser medieproduktioner, når vi undervejs i den teoretiske undervisning arbejder med film, så er længerevarende varighed, så er vi dernede. Så denne her sæd, synes jeg, I skal prøve at kigge på. Kom ind på jeres præproduktion, jeres synopsis, som vi jo har. Brug den, kig på den. Det er ligesom det der med, at hænger tingene sammen. Hvad er det, I vil fortælle med jeres film? Ikke? Selve produktionen, hvad er der sket, hvordan er optagelserne gået, hvor mange har I haft, hvordan er de fungeret, hvor mange timer har I brugt, alle de her ting, så man redegør for det. Var der noget med udendørs over for indendørs optagelser?
Hvad kan I sige omkring jeres storyboard? Altså nu, de gange, at eleverne ligesom har været nede i biografen og forvist deres egen film, hvordan reagerede eleverne på det? Generelt er det jo en form for selvevaluering, når man skal se sin egen medieproduktion. Og det kan skabe alt fra råd til glæde og jubel. Så eleverne bliver efter et års mediefagsundervisning klar over, at man skal måske være lidt ydmyg over for mediet, fordi det at lave medieproduktioner er et samspil af rigtig mange parametre. Og det er svært. Og hvordan er det ligesom det der med at skulle lære eleverne at klippe og filme, og altså sådan, hvordan tager de imod det? Selve processen og skulle lære det her er jo et håndværksmæssigt fag, hvor vi undervejs i forløbet under hele året laver en række mindre små prøver, eller ikke prøver, men små øvelser undervejs, og øvelserne bliver efterhånden mere og mere omfattende, så der bliver puttet noget på hver eneste gang. Men generelt er det jo et håndværksmæssigt fag, som jeg tror mange af eleverne synes er rart at prøve at arbejde med, så man i stedet for at sidde ned hele tiden, faktisk er ude og bevæge sig og har hands-on, som vi kalder det, at man har hånden på kameraet, at man har hånden på vores steadicam, vores dolly, at man sidder og arbejder med redigering, og så overvejende positivt for eleverne. Eksempelvis, så snak noget om, når vi nu har siddet her med klipningen i redigeringsfasen, ja, hvordan er det gået, hvem har klippet den sammen, har I været sammen om det, eller har det været to og to, eller har I arbejdet med en speciel dramaturgisk model, i så fald hvilken en, Raskins parametre overfor den fragmenterede, overfor berettermodellen, er det sådan kronologisk, alle de her ting og sager. Har man brugt nogle effekter i programmet, så må man selvfølgelig også gerne komme ind på det. Overgange og alt det her. Snak omkring lydsiden. Hvad kan vi sige om det auditive? Når elever ligesom er færdige med mediefag, hvad skal de ligesom kunne? Altså generelt, når eleverne er færdige med mediefag, så skal de jo kunne honorere de krav, der er i undervisningsbekendtgørelsen. Og det er blandt andet, at der er ingen, der kan gå til eksamen uden at have en elevproduktion med sig. Så de har været ude og bruge tid og kræfter på selve processen. Så skal de jo selvfølgelig også kunne fortælle, at de har en individuel del af eksamen, der er teoretisk. Så det vil sige, at de kommer op i en mindre 4 minutters materiale fra en filmproduktion. Og der er en række spørgsmål, der skal svares på, og de skal kunne sådan kendskab til det, og det kunne være, hvis det var gysergenren, så skulle de jo selvfølgelig kunne vide en masse omkring, hvad er det, der skaber en gyserfilm, hvis det var det. Hvis det var et dokumentarfilm, så skulle de selvfølgelig vide en masse omkring faktaproduktioner og omkring viden eller tilbageholdelse af viden, eller hvordan man redigerer det, som man tror er fakta og sådan nogle ting. Så det er sådan nogle af de ting, man kan komme ind på. Jeg regner med, at I øver, hvor I supplerer lidt hinanden. Den er vigtig, fordi efterfølgende, og det er, alle skal have en fil med deres film. Jeg tager filen bagefter, og jeg sætter mig hjem, og jeg giver jer årskarakter rimelig udenbart efter, og sådan nogle ting, jeg siger, den tæller halvdel. I er rigtig meget med til selv at vise, hvad I har lært i det her fag. Det viser man ved sin produktion. Vi styrker det via den mundtlige fremlæggelse. Er der ligesom nogle traditioner, I har på gymnasiet i forhold til mediefag? Altså, med hensyn til, om vi har nogle traditioner til mediefag her på stedet, så vil jeg sige, at det var, nu har jeg undervist i 12 år her, og jeg sådan set var med til at starte faget. Vi har, det er generelt et ret velbesøgt fag inden for de kunstneriske fag, men vi har nogle gange en filmfestival, som har kørt afsted i april måned. Det kommer ikke til at ske i år, men de sidste par år har vi haft en større filmfestival for alle mediefags elever. Så det er den tradition, vi nogle gange har. Det kommer til, nogle gange kan det være der, og nogle gange er det der ikke. Men det vil være den tradition, vi har som her på stedet. Og hvad indebærer det ligesom? Det indebærer selvfølgelig, at alle elever, der har mediefag, bliver samlet i vores store hal.
udvalgte medieproduktioner bliver vist til alle eleverne, og efterfølgende bliver der stemt omkring den bedste film, den bedste mandlige hovedrolle, den bedste kvindelige hovedrolle, bedste klipning, og så fremdeles alla en normal Oscar night. Pokaler og præmier til de fem gode kategorier. Og vi har en jury og sådan nogle ting. Så det er det, og en rød løber. Og, ja. Og hvordan vælger I så de film ud, der ligesom skal med i oplevelsen? Det er, det er så det store spørgsmål. Nogle gange er det er faktisk eleverne selv, som får lov til at stemme. Og den, der så får flest stemmer, vinder selvfølgelig. Så, og nogle gange er juryen med indover, og også hvor deres stemme måske tæller lidt mere. Så det er lidt et samspil en gang imellem. Men primært eleverne, der selv vælger. Hvert år er der nogle elever, der kan snakke deres film op, fordi I afleverer 4-5 minutter, men det er en 18 timers proces. 6 timers præproduktion, 6 timers optagelser, 6 timers redigering. Og hvis man formår at fortælle, så er det jo alle de ting, som I overhovedet ikke har fået med, som vi gerne vil vide noget om. Så. Men der er nogle ting, man kan faxe, man kan redegøre for. Ja, vi har optaget 103 optagelser. Af de samlede optagelser har vi vores film på 62 indstillinger. Det giver os en klipperytme på det og det. Sådan nogle ting og sager. Okay, det kan man redegøre for. Så sætter man sig hjem og kigger og skriver ned og sådan nogle ting og sager. Vi har brugt x antal optagedage. 3 aftener, hvor vi var ude og sådan noget. Ikke? Der er nogen, der har været ude i en skov. Der er nogen, der har været rundt omkring. Der er nogen, der har været hjemme. Der er nogen, jeg ikke har set i noget tid. Der er nogen, der selvfølgelig har filmet her omkring. Vi kunne bare have et eller andet klip. Det næste, du faktisk ser. Vi kan overveje det. Det er bare fordi, at det der med at se til en mobiltelefon, det skal man også sådan være lidt varsom med. Ja. Fordi så spændende er det heller ikke, at vi... Altså, det der er rigtig fint, jo ikke? Der har vi det der forgrund, mellemgrund og baggrund. Ikke? Vores film handler om to veninder, der har været til fest, og så skal de hjem. I det, de kommer ud fra gymnasiet, der møder de den her fyr, som de virker lidt interesserede i. Og de er rigtig fulde, de her piger, og de vælger så at gå alene hjem. Og de skilles så ad, hvorefter den her fyr følger efter først den ene, og så derefter den anden, og de bliver så myrdet. Og budskabet er lidt, at man skal ikke gå hjem fra byen. Hmm? Og hvad synes I om genren fiktion? Jamen, vi synes, det er meget sjovt, fordi så får vi ligesom sådan friheden til selv at vælge det, vi kan gøre, og selv ligesom, altså... Det er ikke så tit, at man ser en knivmorder i Danmark omkring gymnasier og så videre. Så på den måde så sådan, altså, har vi ligesom selv haft muligheden for at stille vores ramme op og selv bestemme, hvordan filmen altså, sådan, skal udspille sig fuldstændig frit. Og hvad har ligesom været den største udfordring i forhold til den her film? Det har nok været sådan vejrforholdene. Fordi nogle af dagene så var det ekstremt godt vejr, og andre gange så var det sådan... Det blæste ekstremt meget, så det var sådan, vejrforholdene i forhold til lyden, det var nok det sværeste. Så at vi skulle filme i mørke? Ja, fordi at der var vi har ret mange mørke scener, så det er lidt svært at se det. Personerne altid, men ja, jeg tror, vi kommer ret godt ud i det. Og hvad skal man ligesom have ud af at se? Vi var lidt inde på det. Jamen, det er jo lidt det der med, at man ikke skal gå alene hjem fra byen. Som pige specielt. Nu er vores film måske lidt en overdrivelse af det, men ja. Det er også bare sådan en pas på, at der kan ske mange farlige ting og sådan noget, ikke? Og hvordan har det været at have mediefag? Det har været super sjovt. Det er lidt en frihed fra de andre fag, eller sådan lidt en pause nogle gange, fordi det her er et mere kreativt fag, hvor man bare har det sjovt og får lov til at lave noget film og sådan noget. Det er der mange, der rigtig godt kan lide. Så ja. Og hvad synes I, har lært? Jeg lærte sindssygt meget. Mange begreber. Ja. Man lærer ligesom, at der er, sådan, der er rigtig, rigtig meget sådan bag bare det her, man ser på skærmen. Ikke? Og der er en mening med den måde, det er filmet på, og den måde, det er redigeret på, og lyden og alt det der. Det er jo sådan meget spændende at kunne følge med i sådan efter os. Det er et kæmpe arbejde, sådan, ud over bare det, man ser. Ikke? Ja. Og hvad kan I sådan bruge mediefag til? Altså, man kan bruge det altid, hvis man skal opstarte en virksomhed, for eksempel, og man vil reklamere, så handler det om at kunne lave en god reklamefilm, som fanger publikum. Og bare i det hele taget, hvis man vil lave nogle fede billeder til Instagram, eller
Ja. Jeg kan også bruge det til sådan, ligesom at tænke en ekstra gang over, hvor meget sådan, altså, fjernsyn og reklamer egentlig manipulerer med en, ved den måde, det sådan, altså, tingene bliver fremstillet på og sådan noget. Ikke? Og så får man en hel masse rigtig gode analyseværktøjer til at analysere forskellige filmer og alt sådan noget. Hvad så, Pia? Hej. Hej. Hvad så? Fed fest? Oh my god, jeg sværger, det var en for fed fest. Ja, det var bare totalt fedt. Men vi er nu egentlig også på vej hjem nu. Ja. Nå, okay. Så hvordan kommer I så hjem? Ej, men det er ikke slemt. Vi går bare hjem. Vi bor sådan, jeg ved ikke, lidt den vej. Nej. Du må ikke sige, hvor vi bor. Hvorfor ikke? Vi kender ham jo ikke. Jamen, så kom godt hjem. Så. Jo, tak. Vi ses. Og så musikken, ikke? Det var bare så godt. Ja, det var så fedt. Meget bedre, end du plejer. Ja, han lagde så meget af dig. Og det var bare... Ej, det er ja. Nå, vi ses, ikke? Ja, det gør vi. Kom godt hjem. Tak, vi ses. Hej, hej. Vores film, det handler om en mand, der ikke har det godt med sig selv, og så bliver han ligesom på at hænge sig selv, men det kræver meget mod. Og så kan han så ikke få det gjort, og så han prøver at få hjælp udefra, og så møder han ligesom sådan en ven, fordi han er meget ensom. Eller han får det her gode venskab, og så vil han gerne sådan annullere det her, fordi han har bestilt sådan en mor på sig selv, og så vil han annullere det. Og så svarer den her lejemorder så ikke. Og så vil det så sige,
Er det så i sidste ende, at det er hans gode ven, som han har fået undervejs i filmen? Er det ham, der faktisk dræber ham til sidst? Og altså, man ser ham så ligge til sidst, og så går han så ud af døren, og så slutter han. Ja, det må Davis gerne svare på. Det tror jeg... Ja, jeg tror bare, vi sad lidt og snakkede om, hvad den skulle handle om. Så kom vi bare frem i fællesskabsinden, at den skulle sådan handle noget om en, der havde det svært. For at belyse nogle problemer. Og ensomheden, som der er også mange unge mennesker, der har. Og så også det her med, at man ikke skal tage nogle beslutninger, man kommer til at misfortryde, tror jeg. Og hvad synes I ligesom om genren fiktion, I har fået? Det synes jeg bare skal fedt nok, så kan man selv finde på noget, og man behøver ikke at følge noget som dokumentar, sådan slavisk eller noget. Ja, lave sine egne idéer. Og hvad synes I sådan generelt om mediefag? Ja, det er et meget frit fag. Man kan selv komme med sine egne idéer, så det er lidt sjovere, i stedet for det er meget sådan fast. Og målrettet, så er det mere, man kan komme med input og finde på egne idéer til at lave sin film. Så det gør det også lidt sjovere sådan for os alle sammen, tror jeg. Og hvad synes I ligesom har lært? Ja, vi har lært, der er mere bag en film end bare at tænde kameraet, og man skal tænke på meget, før man laver en film. Ja, og hvordan man sætter den op rent scenisk også. Og hvad har ligesom været den største udfordring i forhold til at skulle lave den her? Det er nok at finde tiden til at kunne filme, fordi der er meget, der skal hænge sammen fra dag til dag. Du skal helst have det samme vejr, når du laver udendørs optagelser, så skal det helst være det samme vejr hele filmen igennem, fordi ellers passer det ikke rigtig sammen. Når du så redigerer det, så ser det ikke lige så godt ud. Og så også, at man sådan ligesom skal kunne komme hen til det samme sted igen, og så der er flere, der bor langt væk herfra, som har svært ved det. Så man skal ligesom tage tiden til det. Og det tager meget længere tid, end hvad man tror. Selv hvis det sådan tager, man skal klippe sådan et klip på 3 sekunder, det tager alligevel tid, fordi alle skal være der til det. Ja, det... ja. Det ved jeg ikke. Altså vi har ikke prøvet at være op til det endnu, så jeg tror ikke helt, vi ved, hvordan det kommer til at foregå. Men jeg føler, sådan, hvis nogenlunde ved, hvad vi skal få sagt, ikke? Fordi vi har fulgt den her synopsis, vi har lavet, og så skal vi sådan, nogenlunde følge den og sige, hvad vi har med i filmen, og hvordan vi har sat det sammen til sidst. Ja, og hvordan vores præmis er. Slamming doors with you. If this is all we're living for, why are we doing it anymore? Er du okay? Ja, det kører bare ikke for tiden. Det kan vi godt gøre noget ved. Jamen så, hvad mener du? Jamen altså, vil du ikke med ud at have en øl eller to her i aften så? Jamen, det kan vi godt. Det synes jeg lyder hyggeligt. Jamen, super. Lad os gøre det så. Ja, okay. Det gør vi. Ja. Vi ses. Hej. Hej.
rejse. Ja. Skal vi gå ind? Never knowing someone coming, try to take my life. I'll be sleeping with the 45 like every night. In the whip, I pray to God I don't see flashing lights. Ja, det er mig fra i går. Du er nødt til at komme over. Ja, men jeg fortæller dig, når du kommer. Ja, okay. Vi ses. Kom an. Du er så glad. Jamen altså, ja, du kan bare lægge dit tøj her. Ja, og så går jeg lige på tøj. Jeg havde bestilt en lejemorder til mig selv, og jeg havde det ikke godt. Her er der dit, og det er min. Okay, tak. Jeg havde det ikke godt, men jeg fandt ud af, hvem den lejemorderen var. Men hvad gjorde du så? Jamen, så jeg den her mand falde efter mig på gaden, og så slog ham ihjel. Slog du ham virkelig ihjel? Ja, det gjorde jeg, for altså, det var mig eller ham. Jeg synes, det snorer lidt pludselig. Bare tag det roligt. Jeg prøver også lige at presse mig op. Come on, let it go. Minut inden har jeg sagt farvel, og lige pludselig står der nu. Der havde det jo nok måske været en fordel, at det havde været en anden i jeres gruppe. Der havde, fordi, altså, jeg tænker, det vil en sensor også gøre. Vi kigger altså lidt på denne synopsis og alt muligt andet. Man kigger på, hvordan hænger det sammen. Har du egentlig hørt om den der pige, der sådan forsvandt for et par år siden her? Ja, hvorfor det? Det er bare, altså sådan,
Folk har sådan set hende gå rundt her om aftenen. Mm, helt sikkert. Hallo, det er altså rigtigt. Hold nu op, det er altså ikke rigtigt. Jeg tror ikke på dig. Farvel. Vi ses. Vi ses. Hej. Hallo, pas nu på, hun ikke kommer og tager dig, ikke? Ja, helt sikkert. Farvel.